På Se og Hør har vi den vildeste optur over vores nye gratis app til smartphone. Mit Se og Hør har vi valgt at kalde appen, som alle kan downloade gratis fra App Store eller Google Play. Mit Se og Hør-appen giver dig nemlig dit helt eget Se og Hør, som du har med dig alle vegne. Du får alle de seneste nyheder og underholdende historier om kendte og kongelige samlet på ét sted. Og ikke nok med det, du kan helt selv vælge, hvem du vil høre om. Vælg ud fra en liste på hundredvis af kendte personer, og du vil automatisk blive opdateret, lige så snart de lægger noget ud på Facebook, Instagram osv. Med den gratis app Mit Se og Hør har du alle dine underholdningsnyheder og updates samlet i Mit Se og Hør. Download appen nu og kom i gang med det samme. Mit Se og Hør er helt gratis.